Kreativitet for mig, det er at bringe en masse kreative mennesker sammen i et hus. Kreativitet for mig er at få en masse gode idéer. Kreativitet er også at binde en stor sløjfe om A.N. Hansens gamle palæ i Indre København. Denne bygning vil fremover danne ramme om et unikt kreativt samarbejde mellem Copenhagen Fur og dansk mode og tekstil. Ja, vi ser det helt klart også som en stor gave for dansk mode og tekstil til vedkommende. Vi har i mange år arbejdet med alliancesamarbejder med at finde de rigtige partnere, og i Copenhagen Fur, der føler vi helt klart, at vi har fundet den rigtige partner. KIK er navnet på huset, som med et målrettet fokus på Kina skal arbejde i to retninger. Dels vil det danne rammen om kreative samarbejder inden for pels, livsstil og mode. Samtidig bliver huset vejen ind i Europa for kinesiske modevirksomheder. Hovedfokus er netop begge veje. Det er det, der er det vigtige i det her. Det er, at vi kan trække nogle kinesiske firmaer til Europa, men vi kan også få nogle danske firmaer sammen med nogle kinesiske firmaer ind på det kinesiske marked. Kreativitet for mig er klart evnen til at sammenholde forskellige former for information. Kreativitet er at lege. Kreativitet er, når man ikke kan lade være med at lave noget nyt. Kreativitet er noget, der er løsfyldt. Som start vil ca. 20 medarbejdere fra Copenhagen Fur og Dansk Mode og Tekstil indtage huset på hjørnet af Bredgade og Fredericiagade. Det glæder kvinden her. Huset her, mener du, at det kan være et foregangseksempel for andre danske virksomheder? Det kan det lige præcis, fordi det er noget af det, vi efterlyser, nemlig nye partnerskaber og nye alliancer. Kreativitet, det er at ture det nye og så gøre det. Kreativitet er at tåre noget nyt og prøve så meget nyt og spændende og anderledes som muligt. Kreativitet er at sprænge grænserne for en selv for at finde ud af, hvad ens kerne er. Kreativitet er den enkle idé, som er så svær at finde på. Copenhagen Fur og Dansk Mode og Tekstil er drivkræfterne i projektet. Kreativitet for mig er at sætte noget i verden, der ikke var der i går. Kreativitet er at kunne tænke en lille smule skævt. Men huset bliver suppleret af et nystartet initiativ, Copenhagen Nexus, som bliver brohoved mellem kinesiske, europæiske og især danske modevirksomheder. Kreativitet for mig er en ekstrem vilje og lyst hver evig eneste morgen, når jeg står ud af sengen, til at ville gøre en forskel. Gaven er åbnet, fyldt med kreativitet. Og bliver den vel modtaget i Kina, kan den på sigt bidrage med mange danske eksportkroner.